har de sat med mig efter. Ja. Men altså, de skrev jo selv lige forbi en dem, altså, ringer der en, nu er jeg sgu. Og der er sprunget i vandet, og så skal jeg køre. Det kan være. Nå, Oscar. Ej! Dem kan være brugt. Lad os nu se. Nu er det ikke.
det er slet ikke alt, det er bare også lige, du siger, det der med at også optimere dig til, hvad der sker. Ja, jeg vil, ja. Hvis du for eksempel, jeg ringer til dig. Ja. Og så naboen ringer til en anden. Ja. Så, vi skulle have skiftet noget til 30.000, begge to. Ja. Og det gør, så skifter du over ved mig. Det gør, du får de 30.000. Ja. Og den anden, han skifter også over ham. Ja. Han oplyser også, at deres er en her, de kan få 3.000 kroner. Nå, godt, jeg har taget. Åh, nej. Han får 3.000 kroner i dag. Erstatning. Ja, erstatning af en bisselskaber. Ja, ja, ja. Fordi han har opgivet mig om. Exakt. Nej. Du får ikke.